er det Annas fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gavefond, som hun har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Og smiler hun, hvor er hun glad. Hurra, hurra, hurra. Men denne dag er også rar, og hjemme venter mor og far med dejlig chokolade og kager til. Til slut vi råber højt i kor, hurra, hurra, hurra. Gid Anna længe leve må, og sine ønsker opfyldt få, med dejlig chokolade og kager til. Så kan vi klappe 5 gange, for Anna bliver 5 år. 1, 2, 3, 4, 5. Slut. Slut, og tillykke, Anna. Så sætter du dig ned. Det var rigtig nok flot at komme med her og sige. Det var dejligt. Ja, okay. Og så tror jeg, at vi skal starte med Anna. Vil du have det første stykke lavkage? Nu tror jeg, du skal puste. Der holder jeg her til pusteløsning. Ej, du har 4 kærester. En gang til. 2 kærester. Ej, det var flot. Nu blev du 5 år med manér. Hva? Så starter vi med at skære lavkage ud.